Forsvarets Mediecenter er en af hjørnestenene i Forsvarets kommunikation. Her på Holmen i København laver vi produktioner til en bred vifte af interne medier, og samtidig servicerer vi de danske tv-stationer og bladhuse. Derudover dækker vi også kongehusets relationer til forsvaret. Velkommen til Mediecenteret. Velkommen til. De følger efter mig. Vi er 55 medarbejdere, og fotografer, journalister, redigeringsteknikere, grafikere og internetspecialister arbejder for at få nyheder og informationer om forsvaret ud til offentligheden. Vores medier spænder lige fra film- og tv-programmer til magasiner, internet og bogproduktioner. Og i det rullende klasselokale Checkpoint One får skolebørn fra hele landet viden om forsvarets arbejde. For at sørge for, at ens land er sikkert. De danske styrker i udlandet får også glæde af Forsvarets Mediecenter, når vi sender kunstnere hjemmefra ud for at underholde soldaterne. En af vores vigtigste opgaver er at dokumentere forsvarets internationale missioner. Vi viser billederne og fortæller historierne i Mediecenterets egne produktioner, men vores materiale finder også vej til en bredere offentlighed, når pressen vælger at bruge vores billeder fra verdens brændpunkter. Her i de historiske bygninger på Holmen ligger Danmarks største militære filmarkiv. Velkommen til Forsvarskanalen. Her kan du møde dit hav. Og vores studie- og produktionsfaciliteter er indrettet med nyeste teknologi inden for produktion til de elektroniske medier.